alle schon mal am Mund zu kommen. Matteo, spil i bukserne. Oi, Matteo, nu skal du stå roligt. Ring. Hvor er farfar? Hvor er oldefar? Hvor er oldefar? Hvor er farmor? Hvor er faster? Hvor er mamita? Hvor er mamita? Væk! Hvor er Emil? Hvor er Emil? Væk! Hvor er Lykke? Hvor er far? Hvor er Malte? Hvor er Malte? Matteo, du skal svømme hen for at kunne hoppe. Du svømmer hen til far, og så hopper vi. Skal vi hoppe? Nu svømmer vi hen til far. Nu! Så svømmer vi til far. Nu! Så svømmer du! Ja! Ja! Kom så! Afsted med dig! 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 Så, nu får I vand.
I don't know, you say.